Yo, velkommen tilbage til min YouTube-video. I dag skal vi noget lidt sjovt, lidt spændende, synes jeg i hvert fald. Og jeg har Jan med her, som en af de drenge, jeg spiller Airsoft med. Jeg kan mødes med Nikolaj, som også spiller Airsoft. Banen ligger et sted på Amager. Det er ikke et sponsoreret video eller en reklame eller noget. Vi betaler sgu selv, og det er ikke mega billigt, skal jeg lige hilse at sige. Men det bliver sjovt, jeg har kun skudt med rifler, og det var dengang, jeg var i USA. Så det er første gang, jeg kommer til at skyde med håndvåben. Og der er, jeg har fået at vide, der er lidt sjovt at skyde med, lidt forskelligt. Nu må vi se, hvad der er tilgængeligt for os. Jan er jo en Glock-mand, så han sagde bare, det er det eneste, jeg skal skyde med i dag. Og det er så bare det. Man kan hurtigt bruge 500 kroner, eller mere, eller hvad? 1000 kroner. 1500 kroner. Hvor sjovt man vil have det. Jeg skal nok lige være lidt forpasselig med, hvad jeg siger, at Lona kommer til at se videoen. Så hun skal ikke vide, hvor mange penge jeg bruger. Det kan være, at jeg ikke skal sige det, men anyways. Det er også lige meget. Men det bliver sindssygt spændende. Der er lige sådan noget instruktion, sikkerhedsbriefing, og så tror jeg bare, vi må skyde derudaf. Det bliver rigtig grineren. Så vi ses derude. Okay, det er CBH i Vendskydning, som står for det, vi er ude til i dag. Og jeg smider lige en link ned til deres adresse. I kan selv gå ind og kigge på, hvad priserne er, og hvad I kan skyde med, og så videre. Ikke? Som sagt, det er ikke betalt reklame, så jeg fik lige at vide af en kugle. Det koster 2 kroner. Er det okay, jeg filmer dig, eller hej? Det er helt fint. Ja. Der skal man præstere hele tiden. Hvad så, Nikolaj? Hvad så, Kenneth? Goddag. Er vi friske? Ja, jeg hørte, du var dårlig til at ramme sidste gang. Er det sikkert, at John Wick er? Ja. Hvad skal du skyde med? Glock 7? Jeg skyder med Glock 7. Generation 3. Ja, yes. Jeg ved ikke, hvad min generation er. Det jeg er tænker, en 4. Det er en 4. 4. Jeg er så klar. Nice. Ej, jeg får sådan lidt chill. Tag det stille, Ole. Du skal ikke... Jeg siger mig lige her. Jeg ser også en Glock 7 Gen 4, jeg skal skyde med. Ja. Så trækker du bare tilbage i slæden, giver slip. Sådan der. Sådan der. Nu skal jeg være med min holdning. Bare stå med spredte. Og så der er ikke nogen bestemt stilling. Der er ikke nogen. Det der er behageligt. Men lad være med at strække armene fuldstændigt. Okay. Det finder du selv ud af. Altså der sker ikke noget, så du skyder bare. Jeg er så nervøs. Ja. Okay. Giv den bare gas. Der er spænd i armen. Holy shit. Så er den top. Ramte du? Ej, du ramte sgu da. Jeg ved ikke, hvad jeg ramte. Jo. Jeg vil bare rigtig gerne ud. Alright. Ja, det kan også godt. Det var lidt... Jeg er lidt nervøs, men ringe siger, at det er okay. Nej, jeg gælder dig med en. Jeg gælder ikke mere til selv. Nu kører jeg lige her armen, det er ikke mit. Øj, hvad du skyder med? Det er en Glock 34. Damn, bro. 34, det er den længere version, eller hvad? Det er den længere version, ja. Du har nogle sjove ting, vi skal skyde med i dag senere. Ja da. Ja, ja. Death Illegal. Death Illegal. Og du kan også prøve en pimpet Glock. Og en pimp? Oh. Ja. Pimpet Glock. Ja, pimpet Glock. Ej, det glæder så meget tid. Okay, indtil videre, så synes jeg, det er meget sjovt. Jeg har skudt allerede 15 skud af. Prøv at se ham deroppe. Nikolaj påstår jo, at han har oplært John Wick. Det får vi jo så se sidst på dagen, hvem der har ramt bedst på målskiven. Hvad så? Hvor mange skud har du skudt allerede? Jeg tror, jeg har skudt 35 allerede? Ja, du har også fyret den af. Ja. Okay. Det her det er fra min første par runder ever nogensinde med en gun. Men jeg synes, jeg har ramt fint her. Ja, det er okay. Ja. Og det er dejligt der. Okay, Jan fyrer den af. Nikolaj har også fyret den af, men du har også varmet op derovre jo. Ja, jeg varmet op på den anden skive derovre, ikke? Ja. Så... Ej, det... Okay, jeg synes, det er super griner. Og vi skal måske ud og spille Airsoft i morgen. Så vi varmer lidt op her. Jan skal være sammen med, skal pleje tømmermænd, eller sin kones tømmermænd, ja. Kærestes. Ja, sådan er det. Lad os se.
Damn, cerakoted. Hvor er det der neonlys? Mangler lige, så kommer han. Det skal nok være sådan næste gang, du lover. Det skal ikke kede sig sådan. Damn. Men det er sindssygt svært at skyde med sejl, ikke? Det er sværere, det er nemmere, når du kan det, men det er svært så at lære. Wow. Fordi du sigter kun med én prik, hvor at på faste sigter har du to prikker, du skal line op. Ja. Men her der har du kun én prik, så det er sværere, okay. Men nemmere, når man kan. Wow. Den er sgu meget fed. Så kommer den tunede BMW frem. Høj kæft, man. Okay. Jamen lad mig se, hvad du kan. Godt, jeg kan skille. Det er så griner det her. Når du oplever prikken, den danser rundt for dig nu. Ja, det gør den. Nu ligger den ned. Så husk at lægge den sådan ind. Oh, godt. Okay, der er lidt forskel på dem her. Hvad har du i gære? Jamen, nu skal du jo skyde med den der, det er stil. Det er stil, er det med den der? Ja. Den der. Okay. Så det skal nok blive sjovt. Hold da kæft. En decilitre. Den er eddermame også tung, hva'? Holy smokes. Okay, i forhold til... Der er så noget forskel. Også i vægten. Hvad vejer sådan en? Den vejer 2,1. Det var vanvittigt der. Okay, jeg tager bare lige 3, så kan Nikolaj fyre den resten af. Nej, nu skal du skulle have et sjovt kæmpe. Og så bare i? Ja. Det har du, ja. Og så peger du lige frem med pistolen. Ja. Og så trækker du slæden tilbage og giver slip. Oh my god, den er tung. Helt tilbage, og så slipper du. Ja. Oh my god. Helt strækt arm. Er du nervøs, Kenny? Jeg er sindssygt nervøs. Hvor må jeg have fingeren her, eller? Ja, hold den der. Ja, okay. Helt strækt? Helt strækt. Oh my god. Er I klar? Ja. Wow, shit, bro. Hold da kæft. Hvad æder med noget af en flamme? Har I skudt med den før? Jeg har ikke. Ej, jeg prøvede den lige sidste gang. Fik jeg lige 3 skud med den. Har de noget med stærk håndpistolkaliber her? Ja, det der, det hedder jo en 357'er. Ja. Og så er der jo den, der hedder kaliber 50. Den er jo endnu større endnu. Jeg er klar. Okay. Holy shit. Oh, der er også et tryk på mig, når jeg står her på siden. Årh, kæft for langt. Hvad skal du skyde med, Kenny? En 6-lever, det er hvad jeg ved. Er det en 6-lever? 6-lever revolver, ja. 6-lever revolver. 367. Og jeg skal strække op. Ej, den er ikke så slem, den der. For der er ikke noget, der skal cykle. Du tager ikke en pisse for mig, vel? Ej, overhovedet ikke. Du skal ikke være bange. Okay. Så du trykker bare hænen tilbage. Ja. Sådan der. Ja. Og så skyder du, når du er klar. Okay. Fuck. Jeg gør det nu. Oh, Jesus Christ. Okay, man skal have meget godt greb på. Holy. Den er godt nok også flot, hva'? Okay, det er pissekoldt udenfor. Nu er vi altså lige rykket ind. Og lige før, der skød vi fra 10 meters afstand. Ja, og nu skyder vi fra 25 meter. Det er nu, vi ser, om vi dur til at skyde. Det bliver altså rigtig sjovt. Altså indtil videre, synes jeg, hvor min list, den er herovre. Yes. Det er min. Er den første gang, der skyder. Der er også lidt decidigle og revolver her imellem, så det er jo ikke sikkert, at jeg har ramt noget. Jeg kan jo ikke se, hvad der er været. Men det, der kunne godt ligne den der lille 22, ikke? 22'eren, det er den der. Den? Nå, okay. Det er 22'eren. Det er 22'eren. Og så det her op kunne godt ligne noget 357'er, eller det stikken, ikke? Jo, men jeg synes, det er gået meget godt. Det er meget flot. Det er okay. Der er altså... Der er lidt for... Hold da shit.
Ja, vi er også lige en række efter. Tommy? Ja? Jeg ved, hvad der er galt. Jeg har fået lige en række. Hun er ude igen. Yes! Skyt og klar? Ja. Ja. Skyd! Det var så Copenhagen skydeevent, CPH skydeevent. Det var en mega fed oplevelse. Første gang for mig, et par gange, mange gange for Jan. Instruktørerne Carsten og Thomas er sindssygt nice derude, og de er mega villige til at hjælpe ind i gang og bare sådan sørge for, at du gør alting rigtigt. Det er trods alt ikke legetøj, vi leger med, så det er skarpe våben, og det skal skyde, og det kan dræbe og bla bla. Men det var sindssygt fedt, og jeg skød, tror 150 patroner afsted, og det holdt alligevel en halvanden time, så det var mega fedt. Det kan i hvert fald anbefales til alle. I kan i hvert fald starte med at skrive en mail til dem, og så se, om I kan blive godkendt til at skyde det. Udover det, så ja, synes jeg bare, at det var mega nice derude. Og lidt koldt, men det er jo ikke deres skyld. Vi startede jo først med at skyde med 10 meter og så 25 meter afstand. Og der kan man altså virkelig godt mærke, at der er kæmpe forskel. Anyways, det var så den her video, vi runder lige af med det. Og så, som altid, hvis I kan lide det, jeg laver, så husk at subscribe til kanalen. Giv mig en thumbs up, fordi det gør noget med algoritmen, så vi kan få videoen derud af. Skriv en kommentar i kommentarfeltet, og slå på den klokke der, så misser jeg andre videoer. Det er rigtigt. Oh,